Jeg hedder Eva, og jeg er taget til Italien for at være praktik som kok på Villa Lina, som er et hotel og en farm-to-table-restaurant i Toscana. Mad er en stor del af den italienske kultur, og alle regioner har deres egne retter, som de er særligt kendt for. Og som tager udgangspunkt i de ingredienser, der vokser i området. Så er der pasta. De lokale råvarer er en af de vigtigste grunde til, at jeg har taget hertil. Her på Villa Lina har vi for eksempel over 200 forskellige sorter og tomater, som alle sammen smager forskelligt. Og så lærer jeg en masse italiensk her, selvom min køkkenchef er fra New York. Jeg får set en masse steder. Jeg møder nye mennesker fra hele verden. Får nye venner. Og et internationalt netværk, som kan lede mig videre til det næste stop på min kulinariske rejse.